trappen er kold. Ja. Der er nogle gange... Ej, det gør ondt, det gør ondt. Ja, det kan nogle gange være en kæmpe fordel at have badesko på. Meget koldt, det kan være nærmest ondt. Ja. Samuel, du må love mig, at du kommer op igen. Ja. Yeah. Det er så koldt det her. Ja, hurtigt ned, hurtigt op. Hernede, Så. René. Ja, det er simpelthen så unaturligt frisk. Ej, jeg tror, det er bedre, hvis jeg går ned ad den anden. Nå, det er Og nok nu skal jeg bedre. komme hele vejen ned ved trappen. Nej. Så er det lidt nemmere. Prøv du lige den anden. Det kan jo være, at den er bedre. Skal du også i vandet? Nej, hvis det er stille vejr i morgen, så går jeg ikke. Nå, ja. Jeg har heller ikke set, at ham her han kommer ind. Helt ned. Nej, det er sejt at prøve. Ja. Fra en skole, der har de sådan noget klub om eftermiddagen, og så, hvis det var sne, så huggede lærerne ud Ej, hvor godt. ude på Amager, hvor de bor. Det er hele hovedet. Ej, hvor er det godt. Det er koldt.